Kaffe. Rystet. Ikke oprørt. Moneypenny. James. Sweets for sweets. James Bond. Oh, James, du skal have det sædvanlige. Nej. Jeg tror, du får det der i dag. Jeg har jo dårlige erfaringer med tilbageleveringen. 1 for glimmerlys, 2 for musik og 3 for eksplosion. Дураки. У меня будет всемирная власть. С Рождеством и с Новым годом. Til at finde en bold og give dem det fravær. Jeg ved, hvad jeg bliver nødt til at gøre. Bond.